Hej, jeg hedder Bekim Christensen, og jeg er professionel triatlet. Faktisk så er jeg nok den ældste professionelle triatlet i verden. 46 år, og jeg fylder 47 i år. Og når man er den alder, som jeg har, så bliver man nødt til at gøre noget, som de andre ikke gør for at kunne være med. Og derfor spiller jeg på rigtig, rigtig mange parametre i forhold til specielt anti-inflammatorisk kost, syre-base-balancen, hvis der er nogen af jer, der har hørt om den. Spiser stort set kun basisk mad, og selvfølgelig drikker jeg også basisk vand. Og der har jeg fået installeret sådan en Charmton-maskine der, som er der om bag ved mig. Det er ikke min den her, men jeg har fået en mand til. Og det startede med for cirka et år siden, og det var kort tid efter, jeg havde været ude for en rigtig alvorlig ulykke, hvor jeg brækkede min nakke i et cykelstyrt. Og der var det, jeg tænkte på, hvad gør jeg lige for at komme hurtigst muligt ovenpå igen? Og så kontaktede jeg Charmton Water Danmark, som ligger her i København, hvor jeg er i dag på besøg, for at få fat i sådan en maskine. Og da jeg så fik den maskine, så er jeg jo ligesom alle andre mænd, jeg læser ikke brugsanvisningen. Jeg tænker, jamen, hvis der er noget, der hedder 9,5 i basisk vand, som man kan drikke, hvorfor skal man så drikke 7 eller 8? Så jeg tænkte, jeg fyrer den bare af, så jeg kan fuld gas med 9,5, hvilket også resulterede i, at jeg fik en voldsom hovedpine til at starte med. Og jeg måtte ringe til Charmton i Danmark for at høre, hvad sker der lige her. Og det er så fordi åbenbart, at alle mine gamle affaldsstoffer, de bliver renset ud af kroppen. Så jeg behøvede ikke at læse i brugsanvisningen. Jeg fik svaret, så jeg gearede ned til 8 eller 8,5. Og så trappede jeg stille og roligt op på 9,5. Og det jeg mærkede i den første uge, det var, at jeg tror, der er rigtig mange mænd, der måske kan ikke genkende til, når man kommer over de 45, så begynder man at skære op og tisse lidt om natten. Det kan også godt være, der er kvinder, der gør det. Det ved jeg ikke. Men det skulle jeg i hvert fald. Jeg har begyndt at være op 4-5 gange om natten for at tisse, hvilket jo betyder, at min søvn bliver afbrudt rigtig mange gange på sådan en nat. Og det betyder også, at jeg ikke restituerer så godt. Og efter jeg begyndte at drikke det her vand, der var kun op 1 gang eller 0 gange hver nat. Og det var faktisk allerede inden for den første uge, jeg mærkede det. Så det er nok sådan det mest tydelige bevis, jeg har på, at der skete et eller andet, det var, at jeg fik hovedpine. Jeg skulle ikke op og tisse om natten mere. Så der sker i hvert fald et eller andet. Og så er det meget nemmere at drikke vandet. Og det kan jeg mærke, nu har jeg været i Danmark i 14 dage. Det er cirka et år siden, jeg har været i Danmark sidst. Et halvt år siden. Og nu drikker jeg sådan noget normalt hanevand igen. Og der kan jeg mærke, at det er faktisk sværere at drikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg... Ja. Men Marie, hun sidder lige herovre for mig, hun sidder og siger, jo, det ved du godt, og det ved jeg godt, hvorfor. Det er fordi, det er levende, det vand, jeg drikker fra den vandhane. Og det er ligesom i Spanien. Bjergene, der er jo de her små, fantastiske kilder. Og der kan jeg jo se, at folk, de kører langvejs fra, måske en time eller en halv time hjemmefra, op for at tanke vand her. Og det er fordi, det vand, det er levende. Det er ikke lige så dødt, som det vand, vi har i vandhænderne. Så det er... Det er faktisk de tre ting, der gør, at jeg drikker vand. Det er fordi, det er levende, electrolyzed, eller elektrisk, hvad man kalder det. Der er mange flere antioxidanter i det. Det er anti-inflammatorisk. Så skal jeg ikke op og tisse tit om natten. Og så restituerer jeg meget hurtigere. Det er nogle af de ting, der gør det. Og så en helt anden ting, det er, jeg behøver ikke at rense mit vand i Spanien. Jeg behøver ikke at gå hen og købe vand, som er endnu mere dødt, har stået på flasker måske i et år, inden jeg drikker det, og der er puttet et eller andet i, for at det kan holde sig. Her der tapper jeg vand fra vandhanen, som kører igennem mit anlæg, bliver renset, og så bliver det elektrisk igen. Det bliver levende, og det bliver basisk, så jeg kan drikke det direkte ud af hanen. Det er jo fantastisk.